Dagpengesystemet og dem, der risikerer at falde ud af det, eller som mister deres dagpenge nu her, det har jo været et af hovedemnerne, kan man sige, i meget lang tid, der er blevet diskuteret. I finansloven, der blev man enige om, at de langtidsledige, der påbegynder en uddannelse, jamen de kan få kontanthjælp i det kommende halve år. Men nu kræver Enhedslisten, altså at regeringen giver nogle svar på, hvad skal der ske med de her mennesker efter det halve år? Hvad siger du til deres krav? Jamen, jeg er enig med det, som SF gik til valg på, at det, der man kalder tilbagetrækningsreformen, som var der, hvor man halverede dagpengeperioden, fordoblede genoptjeningskravet, at det var en dårlig politisk reform. Og jeg synes, det var mega ærgerligt, at danskerne stemte på partier, som tilsammen støtter den reform. Og det var derfor, det var meget svært, og det viste sig umuligt ude i tårnet på Amager, da man skulle forhandle et regeringsgrundlag, at få rullet den her dagpengereform tilbage. Det synes jeg er mega ærgerligt. Det er et kæmpe problem. Jeg har lige tidligere i dag været ude i min egen fagforening, jeg kan se folk, de sidder frustrerede. Folk, som jeg kender som folk, der har arbejdet i årevis, og som har betalt til en A-kasse, de opfatter som en forsikring. Og lige pludselig, midt i krisen, så bliver ordningen markant forringet, og nu står de til at ryge af dagpengesystemet, ligesom Janne her. Jeg forstår det fuldt ud. Så du mener, ligesom Enhedslisten, at der skal findes en permanent løsning for de mennesker? Problemet var, det spurgte vi jo danskerne om til folketingsvalget. Danskerne sagde nej, de stemte på de blå partier, hvis du regner de radikale med. Og derfor så er det jo mega svært for regeringen nu, for der er ikke noget flertal i Folketinget. Jeg vil virkelig ønske, at det kunne lade sig gøre, at overbevise nogle af de borgerlige partier om, at det simpelthen er for gak et dagpengesystem, vi har fået skruet sammen. Det er det. Så du mener, at venstrefløjen er fuldstændig uden skyld? Regeringen er uden skyld? Jamen altså, Enhedslisten, SF og Socialdemokraterne brugte en stor del af deres valgkamp på at sige alt det, som jeg også mener, nemlig at den tilbagetrækningsreform var forkert, og man bad danskerne om mandat til at lave det om. Man gjorde det endda til hovedtemaet, efterlønnen og dagpengeforringelserne. Men det viste sig jo, at danskerne stemte desværre ikke på de partier. Det burde de have gjort.